Mit navn er Daniel, og jeg er 15 år gammel. Mine fritidsinteresser er parkour og gaming. Jeg bor hos mine forældre, hvor jeg får 200 kroner i lommepenge hver måned. Jeg elsker at spille computer og PlayStation. Men for at få den optimale oplevelse ud af det, er der også nogle ting, man bliver nødt til at have. Det kan fx være et nyt headset, en ny controller eller et nyt tv. Problemet er bare, at elektronik koster rigtig mange penge. For eksempel, lige med udkommer der et nyt spil. Det koster ca. 500 kroner. Og det gør det, fordi der er sådan en stor efterspørgsel efter det. Min løn er ikke 500 kroner. Så derfor har jeg valgt at spare op, og så også bruge nogle af mine konfirmationspenge. Jeg bruger også nogle penge indimellem, når jeg snoller eller tager en tur i biffen sammen med nogle af mine venner. Men det er ting, jeg typisk kan betale med mine lommepenge. Så er der typisk lidt penge til års, som går til opsparing af nogle af de andre ting, jeg rigtig gerne vil have. Så det hele plejer egentlig faktisk at gå rigtig godt. Vi betaler skat af de penge, vi får i løn, og alle mulige andre ting, som f.eks. registreringsafgifter af biler, afgifter på slik, øl og spiritus. De penge, som kommer til skat, bliver brugt på veje gennem landet, og løn til dem, som arbejder for staten, og den skandinaviske velfærdsmodel. Den skandinaviske velfærdsmodel hjælper borgerne, hvis de har brug for det. Det kan være ting som børnepengene til forældre, som ikke ellers kan forsørge deres barn. Gamle mennesker, som har problemer med deres pension, eller unge mennesker, som er i gang med at tage en uddannelse, så de får penge, mens de studerer. Den skandinaviske velfærdsmodel betyder kort, at der er ingen, der går tabt, uanset hvor langt nede de er. Alle får hjælp, hvis det bliver nødvendigt. Den skandinaviske velfærdsmodel fungerer følgende. De penge, som vi får i løn for arbejdet, går halvdelen sådan cirka til skat. Og for skat går det ellers ned til de borgere, som så har brug for det. Det er den skandinaviske velfærdsmodel. Jeg synes, det er en god idé, det her med, at man kan få hjælp fra staten, hvis det absolut er nødvendigt. Det gør også, at dem, som kan studere, kan koncentrere sig lidt mere om at studere, i stedet for at skal tænke på at tjene penge, så de kan overleve. Hvis velfærdsmodellen ikke var der, ville det måske stoppe unge for at tage en uddannelse, fordi de ikke ville vide, hvordan de skulle kunne klare den tid. Heldigvis findes den, så det er ikke en undskyldning for ikke at tage en uddannelse. Jeg har fået et job som politimand, som jeg altid har drømt om. Jeg har en kone og 2 børn. Min månedsløn er på 27.000. Min kone har et job som læge, og med hendes høje løn har vi fået råd til vores eget lille hus ude på landet. Hvis alle folk betalte mindre i skat, ville staten få nogle seriøse problemer. Uanset hvor mange penge man tjener, synes jeg, man bør betale et vis beløb til staten. Skatten går trods alt til os alle sammen. Den gør, så vi alle sammen kan leve et bedre liv, og der er ikke nogen, som får problemer eller bliver holdt udenfor. Jeg vil dog sige, at der vil nok være nogle fordele for den individuelle person, som godt kan tage vare på sig selv, og som ellers ikke har nogen problemer med helbredet. Men det er dog de færreste, som ingen problemer har. Så derfor vil landet højst sandsynligt nok gå under. Jeg har mistet mit job, hvilket tager rigtig hårdt på os økonomisk. Men heldigvis har min kone stadig sit job. Vi er selvfølgelig ikke lige så velhavende, som vi var før. Der er flere abonnementer, som jeg har været nødt til at aflyse. Vi har været nødt til at afslutte vores abonnement på kabel-tv. Og det har vi blevet nødt til, fordi der simpelthen ikke er penge til det. Vi har heller ikke taget på ferie i længere tid. Jeg får nogle dagpenge, så jeg lige kan forklare at handle noget mad ind. Vi klarer os egentlig okay, og inden længe får jeg nok mit gamle job tilbage, så jeg kan være med til at forsørge min familie endnu en gang. Kort tid efter jeg blev fyret som politimand, fik jeg mit job tilbage. Jeg har så valgt at blive pensioneret som 60-årig, efter jeg har arbejdet der i 35 år. Jeg har sparet lidt op igennem de år til min pension, og jeg har valgt at lave noget byggearbejde for nogle af mine venner, og den var igennem tjent lidt ekstra penge. Mine børn er nu blevet store og har fået deres eget hus og begyndt at tjene deres egen penge, så mig og min kone, som også er pensioneret, har solgt vores store dejlige hus for en god gang penge, så vi har købt en mindre lejlighed inde i byen, som koster meget mindre at have. Jeg synes, det er passende at blive pensioneret, når man kommer over de 55 år. Det kommer selvfølgelig an på, hvordan ens økonomi ser ud på det tidspunkt, hvis man har råd til at tage på pension. Hvis ikke, så burde man nok arbejde lidt mere, så da man til sidst kan få råd til en god pension, så man kan leve fredeligt som gammel mand eller dame.